Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg strikker jo meget. Jeg kan ikke lade være. Men nogle gange, så render jeg jo ind i de her lækre garner, som er på fed. Altså, hvor de er nøglet op på denne her måde. Så hvor man enten skal have hjælp af ham, der sidder ved siden af med hænderne, eller to spisestuestole for at få garnet vundet op. Men der er jo også muligheden for at bruge krydsnøgleapparat. Og krydsnøgleapparater, de findes i rigtig mange udgaver. Den, jeg sidder med her, det er Clovers krydsnøgleapparat, og der er vi i deluxe-udgaven. Det kan ses og føles og mærkes. Vi har altså med at gøre med et utroligt lækkert produkt. Smooth i alle kanter. Ikke noget, der kan ribe i eller fange garnet på nogen måder. Og så bare et opvindingssystem, der kører som smurt. Så måden at bruge det, det er ikke så meget raketvidenskab fra, hvad vi plejer, når vi bruger krydsnøgleapparater. Garnet er sat på garnvinden, og så har jeg tråden, jeg lige kører ind i spiralen her. Og så er der en slis oppe i toppen, som jeg lige lægger start eller slut enden ind i. Og så er det ellers bare at køre derudad. Og så kører med et ens jævnt tempo. Fordi så får jeg den samme spænding på garnet hele vejen igennem nøglet. Det har faktisk en betydning for din strikkefasthed og din ensartethed, når du strikker. Man kører her med ensartet tempo, så får man de fineste nøgler. Så er nøglet vundet op, og nu kan jeg så trække det op. Jeg kan altså godt lide at strikke nøgler, hvor jeg starter indenfra, så jeg sørger lige for at have min starttråd, have fat i den her, når jeg lige krænger nøglet op. Sådan her, så jeg kan strikke med nøglet indenfra. Og så får jeg de her lækre nøgler, som er klar til at strikke efter, eller strikke af. Selve krydsnøgleapparatet er skruet på bordkanten her. Og der er en mulighed for et gap her imellem fra 5 til 4 cm bordpladetykkelse, når du skal spænde krydsnøgleapparatet på. Så alt i alt en super god fornemmelse at bruge et lækkert værktøj. God fornøjelse.